Godmorgen og velkommen til den her præsentation af, hvad I kan få med i jeres Business Central. Og dejligt, at vi bruger jeres sparsomme tid sammen med mig. Det vi skal igennem her i dag, det er lige en kort introduktion til, hvem vi er. Så kigger vi på de muligheder, der er, og hvordan man finder de her Power BI-rapporter, der er med out of the box fra Microsoft af. Hvor finder vi dem i BC? Hvordan tilføjer man dem? Hvordan sætter man dem op? Og der er både en opsætning i Business Central, og der er en opsætning i Power BI. Så tænker jeg, et spørgsmål, jeg plejer at få, det er omkring licensering af det her. Hvad koster det? Og så har jeg lige noget til sidst, man skal være opmærksom på, inden man går i gang med det her. Vi kan starte med at sige lidt om, hvem jeg er. Jeg hedder Henrik. Jeg har Consulento, og i Consulento der beskæftiger vi os primært med Power BI, men derudover med Jet Reports, Jet Analytics, for der kender det, Power Automate, en form for kontorrobotter. Vi bygger Power Apps, og derudover så laver vi budgettering og planning i vores eget budgetmodul. Hvis vi går ned og kigger på, hvad er det egentlig, man får her, så har Microsoft delt det op i de her 6 områder, og her er, hvad man får med. I kan se, der er en URL over under standardrapporter, hvor I kan gå ind og læse mere om alle de her ting. Men hvis vi går kort igennem det, så under indkøb eller purchase, der har Microsoft lavet 12 rapporter, salg 11 rapporter, i projektmodulet 7 rapporter, omkring lager 14 rapporter, finans indeholder også 14 rapporter, og så har de lavet noget om produktion, som indeholder 11 rapporter. Så alt det her kan I få med, out of the box og installere. Så lad os bare hoppe over og kigge på det i Business Central. Hvis vi går ind her, så stedet vi kan finde de rapporter er under, hvis vi går herop under alle rapporter. Klikker på den. Hvis vi så lige går ned og kigger på dem, så er de egentlig tilgængelige her. Der har vi noget finans, vi har noget indkøb, vi har noget lager, vi har noget produktion, vi har vores projekt, og hernede i bunden har vi så sat delen hos mig. Så de er allerede inde i. De er så ikke sat op endnu, men her er områderne, hvor I kan tilgå dem. Klikker vi på nogle af dem her, jeg har nu installeret i min, har jeg installeret mit salg, altså det der er hernede af i salg, og jeg har installeret finans. Men så kan man klikke på dem her, og så åbner den op Power BI dataen og Power BI rapporterne op direkte herinde. Så nu sidder vi og kigger ind i Power BI direkte ind i Business Central. For dem af jer, som ikke kender til Power BI, jamen så består den her rapport egentlig af nogle sider. Det kan I se hernede i bunden. Den består af alle de sider, der er hernede. Og så består den af nogle filtre, som man har jo, så man kan filtrere, og det er et af de stærke sider ved Power BI, det er alle de filtreringsmuligheder, der egentlig er. Så vi kan gå ned igennem den her, så kan vi gå ned og sige, jamen lad os lige kigge på regnskabsåret 2024, og så vil vi se alt. Alt ændrer sig i forhold til det. Det er også sådan, at nu kan I se, at meget af det er på dansk. Ikke det hele. For eksempel her står der Count of Documents, men Microsoft kigger ind i, hvad er det i hvilken tenant, altså jeres Business Central, hvad er den i? Og så oversætter de den, og det har de egentlig gjort på rigtig mange tingene. Så hvis man har det installeret, og man kører engelsk, eller så vil det vise det på engelsk, kører man det dansk, vil det vise det på dansk, osv. osv. Så den er egentlig oversat til mange sprog. Alle steder, der er nogle enkelte steder, hvor det lige kikser, så Count of Documents, der kikser det lidt, det kikser også lidt her i Value Entries, Invoiced og sådan nogle, men overordnet set, så virker det egentlig ret fint. Power BI er også lavet sådan, at
man egentlig kan klikke på hver enkelt boks, og så filtrere alle de andre til lige præcis det, du har klikket på. Så det er sådan en interaktiv måde at se data på. Man kan også højreklikke på mange steder, og så er der sådan en detaljeadgang, hvor vi kan ryge dybere ned og se på det på de underliggende data. Så nu er vi hoppet ned og kan se det. Så det er måden at se på det, og det har at filtrere på det, og vi kan se nede i bunden af den her, der var en hel masse forskellige rapporter, og det der egentlig er, det er sales overview, så er der noget, der hedder daily sales. Det er egentlig de samme rapporter, som vi kunne se, hvis vi går ind her og går ned. Så salgsoversigt, jamen der hopper vi egentlig bare ned på den rapport, og her kan den øverste, den øverste, jeg lige valgte før, der kunne vi se det hele. Her er det, der var hernede i bunden, forsvundet, så der ser vi bare den ene rapport, og ikke alle fanerne. Så det er egentlig bare en rapport med alle fanerne, det er den øverste, de andre, det er egentlig bare fanerne delt ud hver for sig. Man kan gøre på det. Det er sådan, det er bygget op. Hvis man vil, så kan vi jo trykke på igen en af rapporterne. Lad os tage daglig salg. Når vi har kigget på den, jamen, så kan vi også bruge det her heroppe, det her bookmarks, som man kan, så man kan ligesom sige, hvad for nogle rapporter er det, der er vigtige for mig, så markerer dem oppe i hjørnet på under bookmarks, og det betyder jo så, at de herinde i Business Central vil dukke op i det, I har bookmarket her. Et andet sted, som også er godt at opsætte, det er, hvis vi kører her helt ned i bunden, så er der noget hernede omkring, hvor man kan sætte op, og der skulle vi gerne have sådan en boks her, hvor vi kan gå ind og sige, at vi vil gerne vælge en rapport. Så nu går jeg ind og siger, at jeg kunne godt tænke mig at vælge en rapport. Nu slår den op i min Power BI, i mit Power BI-miljø, og jeg har en hel masse installeret. Her der har jeg den, der hedder Business Central Sales App, så det er egentlig den, jeg vælger og siger, jamen lad mig lige aktivere den, og tryk OK. Så hernede, så vil den lige om lidt vise den rapport for mig. Så der er også en mulighed for at få det ned og sidde her. Og der kan man jo så gå ind og gøre den større og så videre og så videre. Man kan også godt tilføje flere rapporter ad gangen, og så kan man hoppe videre til næste her. Eller man kan udvide den og sådan noget. Så en god måde, det er i hvert fald der. Jeg bruger det oftest, det hernede i den her. Nu vil vi gerne hente de her rapporter til vores egen Business Central. Og når man sætter en ny rapport op, når man skal sætte det op, så kan man endelig gå op i den her, og så sige tryk på assisteret opsætning. Under assisteret opsætning, der kan man gå ned til den her, opret forbindelse til andre systemer, og der er en opret forbindelse til Power BI. Der er også lige kommet et spørgsmål, som vi jo lige kan tage hurtigt. Altså hvis man ikke kan se det her Power BI her, så er det fordi, man ikke har fået opdateret sin Business Central. Man skal op på den Business Central version, Business Central Cloud version, som hedder 25.1, som er den Microsoft rullede ud i december 24, mener jeg. Det var, så man skal være op på den, før at det her det bliver tilgængeligt. Hvis man ikke er på den version, eller man har det on-prem eller installeret på andre måder, jamen så kan man ikke få det her. Det er kun gældende for Business Central Cloud-versionen og minimum 25.1 eller 25.2. Men hernede, tryk på opret forbindelse til Power BI. Jeg får sådan en her, for jeg har sat det op en gang, men vi åbner den op igen. Så skal vi endelig igennem det, der er herinde. Vi trykker Next til den her. Her, det er sådan, at Power BI, der vælger man en kalender. Vælger man en kalendertype her. Og
her der kan vi vælge, om vi vil have standard, det vil sige, at vi følger 1. januar til 31.12. Man kunne også vælge, hvis man har forskudt regnskabsår, så kunne man vælge her og sige, hvad er det for et hvornår den starter. Så her skriver du, hvis det startede i 7. måned. Man kan også starte om, hvornår er det første uge, der er. Nu arbejder jeg ikke i Danmark, men arbejder et sted. Og så skal man vælge noget med noget ferieuge, og den er lidt tricky, eller lidt underlig, fordi at der er faktisk ikke noget med Danmark i den her, så der kan du ikke vælge noget Danmark. Så det har vi ikke helt, det har de ikke helt styr på i Danmark. Og ellers kan man vælge ugekalender, hvis man vil det, og det er egentlig mere, hvis man gerne vil se det på 445 eller 454 versioner. Så det vælger man her. Vi holder den bare til standard. Så trykker vi næste. Her det er egentlig, hvor lang tid er det, jeg har data fra. Så jeg har valgt at sige, at min datotabel, eller det jeg gerne vil sortere fra, det er fra 1.1.20 til 31.12.26. Og det er også her, når vi så når i slutningen af 26, så vil jeg gå herind og ændre den til 27, så jeg får den med os. Men vi skal tage start med i hvert fald minimum, hvor I har data fra. Så har I, når I gik på Business Central, og I har importeret alt jeres gamle data, eller hvor det nu kom fra, så skal I have den her datoformel helt tilbage til dertil, fordi ellers vil alle udregninger og sådan noget ikke rigtig virke. Så trykker vi næste. Her skal vi tage stilling til, hvilken dag er det, vi arbejder. Så jeg har sat mandag til fredag, vi arbejder, men det kunne være, at nogle også har weekendarbejder. Det er mere i forhold til, hvordan man vil se data efterfølgende, at det her det er sat op. Så kommer vi endelig til det, der er mere interessant her. Der har vi de områder, man skal sætte op. Så vi har finance, vi har sales, vi har purchased, inventory, projects og manufacturing. Så det er de områder, man kan. Og under hver af dem, der går vi ind igen og siger start-slut-dato. Der skal vælge vi det samme som vi gjorde i datatabellen. Den vælger det faktisk default. Men derudover så får vi lige mulighed for at sige, at hvis I ikke har noget åbne hos nogle kunder, altså noget udstående længere tilbage i tiden, så kunne vi lige så godt have den her til at starte, for eksempel i 2024, for vi behøver ikke tage, det er mere for at regne, hvad er der nogen, der skylder, og hvad skylder de her. Hvis nu vi ved, der ikke er nogen, der har noget historisk, så behøver vi ikke at trække alt data med over. Så her der kan vi vælge noget andet under finans. Men det skal vi sætte op under de forskellige moduler, vi ønsker at opsætte. Så trykker vi Next. Og her der får vi så at vide, at vi sætter det her op i det environment, der hedder Production og Company Name Kronos Danmark AS. Som jeg også vil komme ind på lidt senere, så hvis man nu har flere regnskaber i net, så skal man installere den her per regnskab. Det her skal vi huske, for det skal vi bruge lidt senere. Så nu ved jeg, at det hedder Production og Kronos Danmark APS. Og jeg vil jo kopiere det ud, eller også kan jeg også vise, hvordan man finder det igen, hvis man ikke lige husker det. Nu har vi endelig sat det op i BC. Nu skal vi tilbage til Power BI. Og for at komme i Power BI, der er egentlig 2 veje til at gøre det. Man kan gå ind på powerbi.com, som er her, så log ind på powerbi.com med de samme credentials, som I logger ind i BC på. Og herinde, der kan man gå over og trykke på Apps og trykke på Get Apps. Den åbner en fan, og der vil jeg gerne søge på Business Central. Og så vælger jeg det, der hedder Templates Apps. Der dukker en hel masse op her. Så vil man gerne have den med Finance. Det, der er lidt vigtigt, det er, at Microsoft startede med at lave noget, hvor de kaldte den Dynamics 365 som den her, men der er lidt svært at læse, hvad det helt præcis går, fordi skærmbilledet ikke rigtig er større end det er her. Så skal man holde det henover. Så de omdøbte dem alle sammen til at hedde, så vi skal hedde det område, de dækker først. Så her er Finance, her er Sales, her er Inventory, Purchase og de andre. Så tag den, hvor vi har områdets navn først. Det er sådan den ene vej ind. En anden vej ind, som egentlig er den, jeg foretrækker, det er at gå ned i det område, vi var i før. Tryk her,
og vælg rapport. Tryk på herop, hent rapporter, og så den, der hedder services. Så kommer vi ind samme sted og i App Store'en for Microsofts App Stores, og der har den egentlig valgt selv at vælge at filtrere på, at vi vil have noget, der hører til Business Central. Billedet er lidt større, lidt lettere, så her der får jeg dem ind igen. Her der er den Finance-appen, som det er den samme som det vi så et andet sted. Billedet er bare nemmere at læse. Nu vil jeg gerne installere Purchase-delen, altså indkøb. Så jeg vælger den her og siger Get it now. Vil du gerne have den her? Jeg er signet ind som mig. Vil du gerne hente den? Så siger vi ja tak. Vil du gerne installere den her app? Det vil jeg gerne. Og nu kommer jeg i gang. Jeg har flere apps installeret. Jeg har også Sales Reporten og Finance Reporten allerede installeret, som vi kiggede på før. Og lige om lidt, nu er den i gang med at installere den, så vil den dukke op her. Se, der kom den. Hvis vi hopper hen på appen, det kan vi gøre ved at klikke på den, eller vi kan klikke på den herover. Så får vi egentlig alle rapporterne her. Nu ser jeg egentlig demodata fra Microsoft af, hvad de har givet os. Men oppe i toppen, der er en lille gul bjælke, hvor den egentlig siger, du ser sample data, men kunne du godt lige tænke dig at connecte til dit eget data. Jamen lad os klikke på den. Og det her, vi skal kun huske de ting, vi havde før. Så jeg mener, jeg havde det her kopieret ind, og jeg ved, mit environment hedder production. Så det skal vi fylde på. Der er også noget hernede, skal du automatisk refreshe hver dag, hver nat, og det vil vi jo gerne have, at den henter nyt data hver gang. Så det er en af det, vi skal tage stilling til. Trykker next. Den vil nu bede om de credentials, hvordan vi signer ind. Og det er derfor, at det er vigtigt, at det, man signer ind i Power BI, og det, man signer ind i Business Central, er den samme, for at de kan køre igennem. Men lad os logge ind. Yes. Nu kan vi se heroppe, at den er i gang med at hente mit data, og alt efter alt efter mængden af data, så tager det her noget tid. Det den gør her, det er, at den tager en kopi af data og flytter fra Business Central over i Power BI, eller flytter den kopierer det over i Power BI og har data derovre. Og det vil den så gøre lige nu, da som vi så før, så er det hver nat. Så hver nat vil den opdatere data. Så det er ikke sådan, så at hvis I laver en bogføring af et dokument, og så går over i Power BI, jamen så er det ikke kommet der endnu, fordi det er først om natten, at data bliver kopieret over. Nu er den endelig installeret i Power BI-appen, så vi kan gå tilbage til Business Central. Over i Business Central, der kan vi nu trykker jeg Q for at søge efter noget, og der skriver jeg så bare Power BI. Og der kommer vi ind i den her opsætning af Power BI Connector igen. Og her er det egentlig det samme, som vi så før. Man kan gøre noget her, altså datatabellen, som jeg viste før, den kan man rette i her. Hvordan den skal være, finansrapportering, salgsrapporten og købrapporten. Nu går vi ned på købdelen, som jeg har lavet her, og vælger, hvad er det for en? Jamen det er det her område, vi vil have, altså og det er det, der svarer til den app, vi lavede over. Det var i den her Business Central, hvor vi lavede den app, den Dynamics 365 Business Central Purchase Report. Det er den, jeg gerne vil have. Så vælger jeg den, trykker OK, den går ned og kigger på det, og siger, jamen det er Purchase, jeg gerne vil have. Så er den egentlig sat op her, og det skal jeg jo gøre for alle de områder. Jeg har ikke sat noget op for lager endnu, jeg har ikke sat noget op for projekter osv. Jeg har kun sat det op
finance, sales og purchase. Går vi lige tilbage til det her, og nu går op og kigger på alle rapporter og indkøb, jamen så burde vi kunne her hoppe ned og se det indkøb, vi så før. Så nu har vi de rapporter, og vi kan gå i gang med at filtrere dem efter alle de her forskellige ting, der er herude. Så det her, den måde her, det er egentlig måden at installere tingene på. Lige nu er det egentlig også sådan, så der er lige nogle, vi har lige fået et par enkelte spørgsmål, vi kan tage fat i. Et, det er, den bliver opdateret hver nat, den her, de her Power BI-rapporter. Kan man opdatere dem oftere, hvis man vil. Hvis vi går tilbage her til Power BI, jamen så herinde i Power BI, der er der kommet den her Purchase app. Men hvis vi lige hopper tilbage, så det den egentlig gør, også i Power BI, det er, at den laver sådan et her arbejdsområde, hedder det. Så her der er et arbejdsområde, der hedder Purchase. Det er det, den har bygget. Heroppe er Sales. Jeg har omdøbt dem til noget andet, men det her område har den lavet. Går vi ind på den her, så er der to. Der er selve rapporten. Hopper vi ind i den, så ser vi det samme, som vi gjorde før. Altså de her tider med alle de faner der. Men der er også selve den hernede, som er den, der styrer den, der har alt data inde i sig. Det er den, det er en semantisk model i Power BI. Hvis man gerne vil opdatere den manuelt, så kan man godt det. Det gør man ved at klikke på den her Refresh Now, men man kan også trykke på de 3 prikker og gå ind og se i Settings og sige, hvor ofte skal du refreshe. Lige nu satte vi den på til dagligt, men man kan gå ned her og putte, tilføje tidspunkter, man skal gøre det. Her kan du tilføje op til 8 tidspunkter i løbet af et døgn, man kan opdatere den. Så den kan opdatere mere. Alt efter jeres mængde af data, der bliver jeg nødt til lige at finde ud af, hvor lang tid tager det at hente data, for det dur jo ikke, at det tager, lad os sige, en halv time at hente data, og vi prøver at opdatere den hver kvarter. Det kan man ikke rigtigt. Så ja, man kan opdatere automatisk op til 8 gange i døgnet, og at det ikke nok, eller sidder man lige i en månedsluk eller andet, jamen så kan man også manuelt opdatere data ved at klikke på den her. Derudover så kom der et spørgsmål til, hvordan sikrer man sig, hvem der må se hvad. Det er jo sådan, at lige nu, der har jeg installeret det, og jeg kan se det over i Business Central. De andre brugere, altså de andre personer i min organisation, kan ikke se det lige nu. De har ikke fået adgang. Så i princippet, det man egentlig kan gøre, det er, at alle kan få lov til alle kan i princippet få lov til at installere de her apps, så frem de har adgang til det. Der er med de her med roller, man har i Business Central. Så kan man jo styre, hvad for nogle områder vil de have, og de vil også være gældende på det her, så det er ikke alle, der kan få lov at installere for eksempel finansappen, hvis de ikke har adgang til finansområdet. Så vil de ikke være tilgængelige under alle rapporterne, ligesom den heller ikke vil være tilgængelig heroppe, finansdelen, hvis man ikke har adgang til finansdelen. Så det er sådan noget rollestyring, man kan gøre i BC. Men det der egentlig er, det er jo, at hvis vi siger alle i hele organisationen, de installerer den her app, så vil det også betyde, at vi har appen installeret i vores virksomhedstenant en gang per medarbejder. Og det er ikke vejen frem. Vejen frem er derimod, at vi kan gå over her i vores app, og der kan vi gå ind her. Der kan vi gå ind og sige igen, hvem er det, der må have adgang til den her app. Så herindefra, der kan jeg styre, hvem er det, der må have adgang. Lige nu er det mig, men man kan styre det herindefra, der kan jeg tilføje brugere til det. Og det vil sige, så det er den her vej, jeg styrer, hvem er det, der egentlig må tilgå det. Så jeg vil anbefale, at I fik en, der installerede appen, og den vej igennem styrede det over i Power BI, hvem må tilgå det her data. Når vi er her ved det her, jamen så er det også sådan, at
det er lidt omkring licenser. Jeg kan jo se alle mine rapporter herover og tilgå Power BI direkte fra BC, men jeg kan også godt se dem herinde. Og det betyder egentlig, at vi kan også godt give folk adgang kun til Power BI, uden de har en Business Central licens. Så har vi nogen, som egentlig ikke skal være i Business Central af den ene eller anden årsag, jamen så kan de godt stadig få adgang til Power BI og se data fra Power BI i stedet for. Og du kan sige, den der installerede det, var den bruger, som egentlig tog data og kopierede fra Business Central over i Power BI. Nu er det over i Power BI, så er det bare Power BI-licenser, vi skal have styr på efterfølgende. Så nu viser jeg lige kort, hvordan man installerede en app. Og det er sådan grund til, at jeg ikke valgte at vise, hvordan man installerer finansdelen, som nogen vil se. Det er egentlig, fordi der er lige lidt mere at gøre. Så nu vil jeg vise, hvad man skal udfylde, for at det kan lade sig gøre for finansdelen med. Og hvordan man gør det, jeg vil ikke gå i dybden med det, for det er sådan noget, der tager lidt tid. Men det man skal gøre, hvis vi går ind på vores kontoplan, så skal man have udfyldt kontokategorier. Alt det her, det bruger Microsoft Power BI, så man skal have udfyldt kontokategorier og kontounderkategorier. Det kan man starte med at gøre. Når man har gjort det, så kan vi gå over i opsætningen af Power BI Connector, og der er også Power BI kontokategorier. Så her, der skal vi egentlig gå ned og sige, at her der er en Power BI kontokategori. Det er det Power BI bruger i Finans til at gøre det. Og der er nogle niveauer, niveau 1, og så niveau 2 og niveau 3. Og herover der vælger vi, hvilken finanskonto vi har puttet ind i vores finanskonto, passer til det, som Microsoft har lavet herover. Så alt det her skal udfyldes, før vi får noget i finansdelen. Ikke? Så det er jo lidt at sige, med aktiver over i Power BI, det vil jeg gerne er gældende for den finanskontokategori, jeg har kaldt aktiver. Passiver vil jeg så gerne, nu siger om det er den rigtige, men den måde kan man fylde ud. Så der er lidt mere udfyldning til at starte med, inden man går i gang med at hente den finansdelen. Yes. Det er også et spørgsmål om, kan man tildele apps til brugere, som ikke anvender BC? Altså spørgsmålet er, folk kan godt få adgang til appen over i, altså få adgang til den her app. Igen, den her Purchase app, vi lige installerede, der kan jeg gå ind i settings og tildele adgange. Så den, der har installeret det her, kan bestemme, hvem der skal gøre det. Man kan også gå ind her og sige Manage Access, og sige, hvem er det, der skal styre det. Så folk, der ikke har en BC-licens i organisationen, kan godt få adgang til Power BI. Det var det, jeg tror, spørgsmålet var til at starte med. Ellers er det jo sådan her, spørgsmålet er, kan man tildele apps til brugere, som ikke anvender BC? Altså, hvis de ikke anvender BC, så kan man gøre sådan der. Er man i en organisation, som ikke bruger BC, bruger NAV, bruger BC on-prem, hvor vi ikke er oppe på den nyeste version, så kan man ikke få Microsofts standard Power BI-løsninger. Det kan man ikke. Men man kan man kan altid bygge noget selv for Power BI. Så ikke Microsoft standard, den er kun gældende til BC Cloud og minimum 25e-versionen. Yes. Det er måden at installere Power BI på. Hopper vi lige tilbage og kigger på lidt mere om det her, så er der noget omkring licenser. Hvad er det, man skal have her? Det kræver, at alle, der skal se data og have opdateret data, det kræver, at de har en Power BI Pro-licenser. Ja, og det er alle, der skal se rapporterne, der skal have den her. Man kan ikke gøre det på den gratis licens. Det er en Power BI Pro-licens, man skal have fat i. Men man behøver ikke den her BC-licens. Man behøver ikke den her BC-licens, som det er. Så kan man bare ikke se den i BC, for man har ikke adgang til det, men man kan se den over i
Power BI. Men selvfølgelig den, der sætter den op, skal jo have en BC-licens, for ellers kan man ikke lave connection imellem. Noget af det, vi skal være opmærksom på, inden man går i gang med det her, som jeg har været med til at installere det her hos 10-15 virksomheder, og vi råd ind i 5 punkter, som egentlig folk ikke lige var opmærksom på, da vi startede op. 1. Vi installerer det per virksomhed. Det vil sige, har I 3 virksomheder, så installerer vi den 3 gange, så vi kan ikke lave konsolidering igennem det her mulighed. Det er ikke en mulighed at få alle 3 virksomheder ind i sammen. Det er 3 separate modeller, man opstiller. Derudover så hører vi også nogle gange, kan jeg ikke lige, jeg har noget budget i et Excel-ark, eller jeg har et CRM-system herover, det vil jeg også gerne have koblet på. Kan jeg lige få lov til at koble det på? Nej, det kan du ikke som der. Så det er rent Business Central. Så hører vi det her med, at der er nogle udregninger i alt det her. Der er nogle udregninger, der for eksempel går ind og siger, hvad er dit gennemsnitssalg over 30 dage? Så fik jeg et spørgsmål, der sagde, men i 30 dage, det giver ikke mening for mig, jeg vil gerne se det over 90 dage. Kan man det? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke få lov at rette i de ting. Det er det, Microsoft har besluttet, de viser til jer. Det er det, man får med. Noget andet er også, jeg har fået lavet et felt på mit, lad os sige, debitorkort, hvor jeg har inddelt dem i vigtige, ikke vigtige eller ABC-kategorier. Det vil jeg gerne have med i, så jeg kan sortere på det over i Power BI. Det kan ikke lade sig gøre. Så customatiserede felter, og nu er det ikke fordi du har adgang til alle felter. For eksempel på debitorkortet har du adgang til 7 felter i den her standard. Det er sådan noget med navn, nummer, adresse, land og by. Det er det, du har adgang til, men hvis du kan ikke få lov at få adgang til flere felter. Og så er der også nogen, kan få lov at rapportere i andre valutaer, så jeg kan vise det. Og nej, det kan du heller ikke. Du rapporterer i din regnskabsvaluta. Så det er ikke sådan, at du har en underafdeling i Tyskland, og de vil gerne se det i euro og sådan noget. Det understøtter det ikke, som det er lige nu. Så de her muligheder er der ikke. Det skal man være opmærksom på. De muligheder er der ikke. Men man kan godt komme i gang med det. Microsoft siger, at det her, det skal nok komme, at I kan nok få lov til at kunne det her ting. Men de har ikke sat en dato på det endnu. Og nu kommer der et meget godt eksempel på noget af det, jeg lige har nævnt her. Ikke også? En, der spørger, jeg har kigget lidt rundt, men jeg synes ikke, jeg kan finde omsætningshastigheder per SKU. Er det noget, som ligger i de rapporter? Og jeg har ikke lige nærstuderet om lige præcis. Det ligger der. Det kan vi læse mere om inde på Microsofts side. Men det er et meget godt eksempel på, at det her er jo også noget, Microsoft har tænkt skal virke til alle, der bruger Business Central. Og nogen kigger på omsætningshastigheder, nogen kigger på nogle andre ting, så de har kun taget det med, som de ved alle ønsker at kigge på. Omsætningshastigheder kan være meget varierende alt efter, om du er sæsonbetonet eller ikke sæsonbetonet osv. Så det er ikke sikkert, at det er med i det. Så er der også noget omkring budgetter. Ja, hvis du har lagt dine finansbudgetter ind i BC, så kan du godt få med det, og de tager også varebudgetter. Hvis det er lagt ind i BC, så kan du også få det med. De 2 tabeller er med i standard. Så jo, du kan godt få budgetter med i det. Og de understøtter også dimensioner. Så jo, hvis du har lagt dem ind i PC, kan du godt få det. Vi oplever nogle gange, at nogen har lavet noget budgetter per sælger, eller budgetter per varegruppe, eller andre ting, som de har liggende i et Excel-ark og laver forecast på og sådan noget, som vi nogle gange kobler med på vores Power BI. Det kan ikke lade sig gøre. Et spørgsmål er også, om man kan finde rapporterne via en URL, og ja, det kan man godt. Hvis vi lige hopper tilbage i PC og herinde, så er det egentlig den her URL, at man kan finde rapporterne ved den der er oppe i toppen. Så ja, det kan man godt finde den via en URL, men man kan jo ikke, den vil spørge efter dit login, og hvis du ikke har fået givet adgang til det, så vil den jo ikke, så kan du ikke få lov at se det.
Men ja, det kan man godt. Man kan også godt, altså i Power BI er der rigtig mange muligheder til at dele det. Man kan også få det vist i Teams, man kan også få vist det via et intranet og alle mulige andre. Der er rigtig mange muligheder, ikke som Business Central har, men som Power BI har. Så man kan sagtens gøre en masse fine ting med det efterfølgende, når man har det her. Det er også muligt, eller noget andet, jeg også lige vil kigge lidt på, det er, at nu dykker jeg lidt ned i salgsrapporterne. Ikke? Der er Microsoft, de leverer de her 11 salgsrapporter. Noget af det, man skal være lidt opmærksom på, det er, at det, de kigger i, Microsoft, det er værdiposter. Så når du skal se dit salg når du ser dit salg i de her Power BI, jamen så er det det, der hedder summen af værdiposter. Og sådan det er lidt nørdet i det, men for eksempel hvis på værdiposter, der findes alt omkring dit varesalg. Hvis du nu sælger for eksempel fragt via en finanskonto, så er det ikke med, så er det ikke en del af jeres, så er det ikke en del af salget i salgsappen. Der kan du ikke finde fragt, fordi fragt, hvis du sælger via en finanskonto. Hvis du sælger fragt via en vare, så kan du godt, men ikke via en finanskonto. Så man skal være opmærksom på, at det ikke sikkert, det stemmer 100% til det, du tænker, fordi den tager kun, hvad du sælger af varer, ikke hvad du sælger af andre ting. Der er også nogen, som for eksempel mig selv, der sælger ressourcer, altså timer. Det vil heller ikke dukke med op i salgsdelen. Så har vi også lidt omkring, jeg har taget lidt med, hvad der er. Ja, du kan finde noget omkring kunder, varer, lagerlokationer, og så alle dine dimensioner, hvis du bruger det, og sælger. Men kunne du godt tænke dig at kigge noget på noget inventory, posting groups, eller nogle andre grupper, eller regnskab, eller land, jamen det er ikke en del af det, Microsoft understøtter. Så man kan ikke, få alt med. Man kan ikke tilføje flere ting. Det samme lidt på finansdelen, jamen der er det også, altså der den er egentlig ret godt kørende. Man skal huske at sætte de der kontokategorier op, som jeg viste før. Men ellers så har du egentlig din kontoplan med, du har dine dimensioner med. Den, som der er lige nu, så understøtter den op til 5 niveauer. Det, som jeg ser det, så er det også rigeligt i de fleste har, men er der nogen, der arbejder med flere end 5 niveauer, så begynder det at blive bøvlet. Yes. Et andet spørgsmål, der også kom. Hvorfor anvende Power BI med BC? Er det ikke muligt at bygge rapporter direkte i BC? Altså der er nogle muligheder i BC, og der kommer flere og flere muligheder. Så jo, der er nogle muligheder. Der er nogle muligheder for at bygge noget. At kigge i de rapporter i BC, er der jo også det her med at trække det ud i Excel og de rapporter, der kommer flere og flere i BC. Så jo, der er mulighed for at lave noget rapportering direkte i BC, men der, hvor jeg synes noget af ulempen ved BC-rapporterne, det er, at de er ret meget bygget op omkring en tabel. Så kombinationen af flere tabeller, interaktiviteten eller det interaktive, som der er i Power BI, altså det her med, at man kan klikke og sige, okay, men lad os lige se på kontorlamperne, hvor meget var det? Så ser vi, hvad var det? Alle de her interaktive ting, som man kan gøre i Power BI og hoppe ned og se, hvordan ser vores indkøb ud og så videre, så videre, så videre. Alle de her interaktive ting, det synes jeg ikke Power BI er særlig god til. Nej, undskyld, Power BI er rigtig god til det. Business Central er ikke særlig god til det. Plus, for mig er det også svært at finde rundt i rapporter i Business Central. Jeg synes ikke, det er let at finde ud af, hvad er det for en rapport, der giver det over i Power BI. Men der synes jeg, det er lidt lettere at vise lige præcis det, jeg gerne vil have. Hvis det gav, håber det gav svar på spørgsmålet. Ellers så vil jeg egentlig bare sige tak for jeres tid.
Har I flere spørgsmål, så er I meget velkommen til at række ud til mig. Jeg hjælper også meget gerne med at installere det hos jer, hvis jeg har brug for det. Hvis der er flere spørgsmål, så skriv dem endelig i chatten, så skal jeg nok svare på dem direkte til jer. Og ellers, hvis jeg har nogle nu, så kan jeg også lige nå, at der er stadig lige 5 minutter tilbage af det møde. Og ellers så bare tusind tak for jeres tid, og have en rigtig god weekend, når I kommer dertil. Er der stadig tilbage, så er det her optaget, og jeg skal nok dele det.